Hej alle sammen, og velkommen til Kvistgård Gossip. Lærerne her på skolen hiver os til samtaler flere gange om året, for at få de saftige detaljer om vores liv. Men hvad ved vi egentlig om dem? Vi har været ude og stille lærerne nogle saftige spørgsmål om hemmelighederne på lærerværelset. Kvistgård Gossip! Vi har hørt rygter om uvenskab på lærerværelset, men hvem er uvenner? Jo, det er Anette og Jakob. Det er Jakob og Anette. Det er Jakob og Anette. Jakob, hvordan er forholdet mellem dig og Anette? Det kunne være bedre, men det... Hvem har et godt øje til hinanden på lærerkollegiet? Marianne, Stinus. Marianne og Daniel. Marianne og Oliver. Hvad drikker I til lærermøderne? Gin, Bacardi. Det vil I ikke vide. Caipirinhas, champagne og chardonnay. Vi er Aperol Spritz. Hvem drikker sig mest fuld til lærermøderne? Så er det nok jo Kaike, vil jeg tro, af dem jeg kender. Kaike Møller. Kaike? Hvordan opfører lærerne sig til jeres møder? Danser og drikker har det hyggeligt, men er spritstiv. Fuldstændig sindssyge på stoffer alle sammen. Hvad synes I om at droppe alkoholen til lærermøder? Det synes jeg er verdens største idé. Dårlig idé. Hvad er det vildeste, du har oplevet på en lærertur? Helt alene i regnskoven, dybt inde i regnskoven, uden at kunne komme i kontakt med nogen som helst. Har jeg kravlet ned ad bjerge, ind i grotter og rundt om sten, og jamen, nu når jeg tænker, jeg tror ikke, at jeg vil håbe, at nogen af jer gør det samme. Jeg fatter ikke, at jeg gjorde det. Redde på en strus, for eksempel. Jeg dykker med hajer. Det er løb fra politiet i Berlin. Som I jo nok ved, er der startet en ny samfundsfagslærer på skolen. Han hedder Troels, men vi har hørt rygter om, at han på lærerværelset bliver omtalt som taber Troels. Vi har været ude og undersøge, hvordan det egentlig står til med Troels' trivsel. Hvad synes lærerne om Troels? Ham er jeg ikke så vild med. Lille, usympatisk. Jeg synes, han er helt forfærdelig. Ja, en stor udfordring. Troels, hvordan var din første arbejdsdag? Ingen hilste, alle kiggede surt, og jeg havde glemt at forberede mig, og pludselig havde jeg ikke tøj på og stod nøgen inde i klassen. Lærer, hvordan tror I Troels har det? Er det skød? Det gør jeg mig faktisk ikke forestilling om. Hvad synes I om, at Troels ikke har det så godt? Det synes jeg godt om, først og fremmest. Det er det bedste i verden. Umiddelbart godt. Det var godt nok chokerende, hva'? Det var alt for dagens gossip. Følg med næste gang, hvor vi undersøger, om korsen i virkeligheden er en kat. Miau!